så skal vi til forsiden af benet. Jeg stiller mig ind og laver effleurage af hele benet. Inklusiv fødderne. Jeg varmer op. Jeg smører creme ind, og jeg undersøger for spændinger. Så kører jeg lidt rundt om ankelknysterne. Jeg laver en traktion af selve ankelledet. Så spreder jeg mellemfodsknoglerne på den her måde. Så laver jeg noget petrissage af underbenet. Jeg masserer tibialis anterior, extensor digitorum longus, extensor hallucis longus og til dels gastrocnemius her. Så laver jeg noget friktion med mine tommelfinger medialt på gastrocnemius her. Bagefter gør jeg det på tibialis anterior, extensor digitorum longus, extensor hallucis longus. Inden jeg igen laver noget petrissage på den her måde. Så fortsætter vi på forlovet. Vi glider fra vores petrissage på underbenet videre op og laver samme bevægelse på forlovet. Så laver vi noget sværmassage af quadriceps. Vi skal også lave noget medial friktioner af særligt vastus medialis her. Det bliver så efterfulgt af vastus lateralis, som jo ikke er en del af quadriceps. Så skal vi have nogle håndhovedscirkulationer af inderlåret. Og vi skal have nogle friktioner langs sartorius. Vi skal have noget tværmassage af dukterne. Og så skal vi til yderlåret, hvor vi laver noget håndrodsfriktioner langs tensor fasciae late, væk fra hjertet. Inden vi slutter det hele af med at lave en effleurage, som vi startede med.